Eukaryoter er biologiske organismer, hvor cellerne indeholder en cellekerne, i modsætning til prokaryoter, der ikke indeholder en cellekerne. Eukaryoters celler består af cytoplasmer, der er omgivet af en cellemembran. Cytoplasmet består af en tykt flydende væske med en række strukturer i. Cellemembranen er ligesom kernemembranen opbygget af fedtstoffer og protein. Den afgrænser cellen mod omverdenen. På en celle fra menneskets mundhule kan man ved hjælp af et lysmikroskop let se nogle af de nævnte strukturer. Den prokaryote celle, bakterieceller, er såkaldte prokaryote celler. De adskiller sig fra eukaryote celler, deles ved at være 10-100 gange mindre og deles ved at være mere simpelt opbygget. Som man kan se, indeholder den prokaryote celle ikke kerne, mitokondrier eller andre organeller, men den indeholder ribosomer og arvematerialer, som ligger frit i cellens cytoplasmer. Arvematerialet er organiseret i et ringformat kromosom. Udover kromosomet har bakterier ofte nogle mindre DNA-ringe, som man kalder plasmider. Plasmiderne indeholder ikke livsvigtige arvematerialer, og ofte udveksler bakterier livsmidler med hinanden. Den prokaryote celle har en cellevæg uden en cellemembran.